alle. Jeg vil ikke lave servietter, det står ikke rigtig i min alder. Mange tak for, at I er kommet endnu en gang. Det vil blive en rigtig god tradition. Det kunne vi godt forvente os til. Vi er meget, meget glade for at komme ned med til at fejre jeres gode resultater dernede. Når vi lever vores kredse snakker omkring det her med, hvor vi har arrangørerne henne, og vi så siger, at vi har det i København, vi har det i Aarhus og Odense, det kan man godt forstå. Men når vi begynder at snakke om Akker, og vi begynder at snakke om Nakskov, så er der ingen, der kan forstå det. Det er udkants Danmark. Det sker ingenting. Det er træls, og der er ikke nogen mennesker, der vil noget der. Men I har i hvert fald bevist det modsatte hernede. Vi er meget, meget imponeret over, at I hver eneste år kan komme op over 3.000 deltagere. Det gjorde I igen i år. Eller sidste år må det være. Det er imponerende for os. Jeg synes også, det er utroligt flot, at der er så mange, der vil komme til sådan en hjælperfest som det her. Det tror jeg godt, vi kunne være lidt misundelige på os, der kommer fra Aarhus af. Hvor Henning han sidder som ansvarlig i Aarhus. Jeg tror godt, han kunne tænke sig, at det, vi kunne lave en hjælpefest der, hvor der kommer så mange mennesker. Det ville nok ikke engang være halvdelen af det. Så den opbakning, der er hernede fra, er vildt imponerende. Vi vil også gerne sige tak til det, og så selvfølgelig specielt til dem, der står som ledergruppen hernede, dem, der står for det hernede. At det er så nemt at have med Dagtog at gøre som en samarbejdspartner. De ting, der bliver stukket ud, det følger man næsten til punkt og prikke. Man prøver at følge det, og når vi kommer med nogle ting, som det skal være, så får man også tilbage, at det gør vi, og det er også det, man gør. Når jeg så siger næsten, så vi har den heldige situation, at Pelle han er den her type, og den kender ham, det gør I nok alle sammen, så laver vi lige et system, og så gør vi lige sådan og sådan og sådan, og så får vi til at fungere endnu bedre. Og det er jo pragtfuldt, det er rigtig flot. Jeg synes også, det er dejligt at komme ned og føle, at vi er velkommen hver gang vi kommer. Jo, har vi så taget Henning og Birgitte med, som er vores næstformand, og Henning han er så bisidder eller hjælper i Aarhus. Og så bare en lille ting, som jeg kommer til at kigge noget ud på toilet, der hænger et Ladywalk håndklæde derude. Og så bliver jeg nødt til at sige til Birgitte, at jeg tror nok en af gaverne, vi skal give på nogle år, det skal nok være et med det rigtige logo på. Vi er meget, meget, hvis der er sådan, I samtidig synes, at vi er stridet omkring det, så er vi meget omkring vores logo, fordi det er registreret, og vi er sikre på, at der ikke er nogen, der lige pludselig står i den situation, at de gerne vil have det. Fordi en succes vil man gerne overtage, en succes vil man gerne bibeholde, en succes vil man gerne være med til. Så derfor har vi registreret vores navn, og vi har registreret vores logo. Så det kan godt være, at vi når på et tidspunkt skal lave nogle nye gaver rundt omkring, så det kan godt være, at det skulle være håndklæder. Så håndklæder, de er hængt ud. Ja, men det er nok derfor, de er hængt ud, ja. Og i Aarhus siger vi håndklæder, bare I ved. Så vi vil endnu en gang sige mange, mange tak, og tillykke med jeres rigtig, rigtig fine resultater med. Det er vildt, vildt imponerende. Jeg har en chauffør. Den gave her, det var til Hans, så vil du komme her op, Hans? Samtidig med, så kan du hjælpe mig. Der er en lille gave, jeg synes, du skulle pakke nu og tage det på. Bare tage det på, ja. Der er jo en lille bordhistorie til alt. Vi
var til havfru Marsten. Og da vi kørte hjem, så var vejret så godt, så solen skinnede. Han brokkede sig nu over, at han ikke kunne se, hvor solen ligger. Og så måtte jeg gå ned og spørge en af deltagerne, at kan vi få lov til at låne en kasket? Det måtte vi ikke. Så nu har vi fået lavet en til ham og et par solbriller. Hvad siger mange til? Streg for pokalen for flest gode ture. Selvom jeg kæmpede ihærdigt for at komme op og få pokalen, så lykkedes det ikke. John er nået op på 49 ture i år. John har fået den sidste mange år. Så jeg er glad for, at vi for en del år siden gjorde John til æresmedlem i foreningen. Siden vi gjorde det, har han gået hver eneste gang, vi havde noget. Så I kan komme her og blive skrevet op til æresmedlem og alle sammen, hvis det er. John, vil du komme her? Og samtidig... Gælder det her også for en tur? Så har lige John spørger, om man får et klistermærke der for at gå her. Det gør du ikke, John. Ikke? Til den. Samtidig skal du hjælpe mig med noget. Brancheforeningens rejderne vil jeg begave med ildsjæle af en helt særlig kaliber, som gennem deres virke i klubben har gjort en kæmpe forskel for medlemmer og mange glade vandrere, som har fået kontakt med dem, og de har sat sig uslettelige spor i klubben på mange forskellige måder. Spor, som ikke forsvinder efter få år, men som lever videre som myter, værdier, vi værner om, eller måder, som vi gør tingene på i klubben. Tid efter anden sidder vi i bestyrelsen og taler om, hvordan kan vi sige sådan en person af tak for den store indsats, som de har været med til at skabe. Alene eller sammen med andre i klubben. Vi har som bestyrelse mulighed for at vise klubben store taknemmelighed og respekt overfor sådan en ildsjæl, ved at unævne velkommen til æresmedlem i Vandrernes Rækkerne. I år har vi ikke haft den slags diskussion i bestyrelsen. Der var nemlig rørende enighed i bestyrelsen om valget af dette års æresmedlem. Der er tale om en person, som er indbegrebet af en ildsjæl, nemlig en person, som yder, uden at det skal være noget for noget. I det konkrete tilfælde har vi at gøre med en person, som i ekstrem grad har ydet uden at forvente at få noget til gengæld. Ikke så få gange har det været langt ud over, hvad der siges at være rimeligt. Men det handler ikke kun om at levere mange frivillige timer, for det har han i rigt mål. Det handler også om at sætte sig spor, om at skabe positiv forandring, må noget bedre for medlemmerne og for klubben. Og her lyser alle lamper også grønt, når talen falder på ham. Hans historie, fordi han er en mand, startede i 1979, nærmere betegnet den 4. september, nemlig hvor Vandrerforeningen Strejferne blev stiftet. Han var i den grad med til at få gravet det første spadestik, hvorpå der blev bygget og bygget til den forening, vi kender i dag. Han startede som kasser, men overtog så formandsposten i 1982, har bestridt denne post lige siden. Og hvis ikke det er gældet, så nu så er det Palle, og der er rigtig mange ting, som vi kan fremhæve. Det første klubblad kom fra din hånd, og det gør vores blad faktisk stadig. Dog er arbejdsgangen blevet noget lettere end duplikatorens tid. Du tegner annoncerne, skriver stort set alle stykkerne, sætter det op og trykker det. Der har vi et blad. Fedt. Hvor mange ruter du har lavet, eller hvor mange rutekort du har trykt, jeg får ikke at tale om, hvor mange pile du har sat op igennem de sidste 34 år, det har vi ikke talt på.
men det er rigtig, rigtig mange. Du er også nok den her i Nakskov, der kender mest til alle de veje, gader, stræder og stier, som findes her. At strejkerne er kendt, ikke bare i Danmark, men også i udlandet, har du en rigtig stor andel i. Jeg tænker vi specielt på vores venskabsklub M3F Plombiers i Belgien, men vi har også haft rigtig mange andre ture, både her og i udlandet. Du har engang, det er gangen i Dansk Gangforbund, siddet i stress 5, og du har været leder for forbundets tur til Nøjlingen. Ord, der falder os i, når man så lige tænker på, hvad det er, sådan noget nytænkende, fremsynet, udviklende, eller meget kort sagt, visionær. Vi husker alle tydeligt for omkring sådan 10-11 år siden, hvor du mente, at det var der noget, vi skulle være med til. Bestyrelsen var ikke helt enig med dig. Men som det gamle ordsprog siger, hvor der er vilje, er der vej, og til sidst fik du din vilje. Og det gør en sådan ting næsten altid. I 2006 blev skældsættende over både for dig og for strejkerne. Du fik tildelt kommunens lederpris. Godt nok var den delt med mig, men du fik lige en halvdel. Men det blev også året, hvor det blev holdt lægevåg i Nakskov på første gang. Ingen troede rigtigt på dig. Men med hele 747 piger til start, så blev det en succes. Og år efter år gennåede succesen sig. Og nu med et deltagerantal på over 3.000, og tænkte jeg, i år er det 10. gang. At det er dig, Palle, som vi taler om, ja, det har vi jo for længe skældet. Da det er på grund af Lægevåg, at vi er samlet her i dag, var det meget nærliggende, at det netop var her, vi ville sige ordene. Du er hermed, unævnt til æresvæld i vandforbrydningens rejserne. Det kæmpe tillykke til dig. Det har du fortjent. Det er første gang, du har snakket så pænt til mig. Jeg skulle også have jeg kunne se, hvor smuk hun blev.